Hey, der er kommet et brev til dig. Kære Amina, jeg har læst dine breve rigtig mange gange. Jeg håber virkelig snart, du skriver igen. Det har jeg brug for. Der er ikke kommet noget brev i dag, Janus. Okay, er du sød lige at tjekke igen, om der ikke er kommet noget til? Men der er ikke kommet noget brev. Du skal ikke lukke den der! Du skal ikke! Janus, gå tilbage! Kom an! Hvad laver du her, du? Jeg står ved af. Husker, Søren, jeg har noget, jeg skal ordne. Og hvad er det, der er så pisse vigtigt? Det er bare en, jeg skal finde. Hvem? Jeg kender alle, Janus. Ikke hende her. Hun er blevet gift. Jeg ved ikke engang, hvor de bor. Erkan vil ikke have, at besøge dem, fordi han siger, at jeg er nysgerrig, og jeg blander mig for meget. Hvem er Erkan? Han er fucking psycho. Det er en privat klub, det her. Så Erkan har sagt, at I kan hooke mig op, det kan godt være, jeg har hørt forkert. Siden du er så gode venner med min fætter, ikke? Hvorfor har du så kontaktet ham derfor? Jeg har været udsendt. Du ved godt, du ikke må være her. Jeg bliver lidt forvirret nogle gange, så... Du kan gøre lige, hvad du vil. Det kan du også. Jeg savner hende. Vil du ikke sige det til hende, hvis du finder hende? Jeg skal nok finde hende. Det lover jeg. Måske vil hun bare gerne være i fred. Yeah. Start forfra. Det kan jo godt være lidt svært, hvis fortiden hele tiden hiver fat i hende. Du skal passe på, han er fucking sindssyg, mand. Det er også.